God dag YouTube, og velkommen til. Det her, kan jeg godt sige, at det er en af de mest mystiske klip. Jeg fandt den under... Ja. Jeg har ikke hele tiden holdt øje med mit kamera, mens jeg har været ved den her grillfest over hos den kære Holst. Mens jeg var hos Holst, der stod det på et stativ ude i køkkenen på et køkkenbord. Der er så de her to personer, der har sat sig ned ved det køkkenbord, og så er de lige pludselig tænkt, ved du hvad, vi bruger det her kamera. De to personer er så nogen, der hedder Søren og Guldborg. Og jeg har valgt at være lidt, ikke modbydelig, men jeg har været lidt flink ved dem og klippe det sammen. Og faktisk lave klip ud af det. Så det klip, der kommer herefter, jeg er færdig med at snakke, det er Søren og Guldborg, der hygger sig bag foran med på i mit kamera. Og tak fordi I brugte mit kamera, I bøffer. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige. Det stod der jo selvfølgelig, som han selv siger på et tidspunkt. Holst kommer ind og spørger. Hvad, har I fået lov til at bruge det kamera? Nej, men da vi ikke har spurgt, så tager vi det som et ja. Så de har jo ikke fået nej. Så lad os se, hvad de banditter, de har fundet på. Værsgo, Guldborg og Søren. How are you doing? Hej Søren! Er du fuld? Nej. Er det din øl, der er godt, du ikke er fuld? Nej, det er min krop. Og du har en kop. Hej. Du skal til at være med på mormor. Ja. Jo. Og så filmer vi Søren igen. Ja. Nyt. Okay, prøv at se her. I dag er velkommen til køkkenet. Jeg har lige lavet... prøv at filme i grøden. Du har lavet ingenting. Er der kartoffelsalat? Det er salat lavet ud af kartofler. Ja. Har I fået lov til at optage med det kamera? Jeg har ikke spurgt om lov, så det må være et ja. Hej venner. Den hedder Bo. De har en spændende samtale derovre. Åh, de har Coca-Cola, de har fucking nok, det er lang tid. Søren, de snakker om udhulen høn. Vildt. Ja. Det er vildt, mand. Hvor hønnen? Bund. Det er vand. Det er glædeligt. Og pludselig meget. Så hæld salt i, så er det saltvand. Ja. Så er det med overvæk. Ja, saltvand, og så kan jeg se i bålen. Men hvor er godt. Det ser godt som det her. Ja. Hej, velkommen til. Hej. Jeg kan ikke finde ud af at sætte den i god. Ja, hej. Hej, blokken. Det var den opdatering. Skal vi tro, der er filmens fest? Skal vi filme hans fest? Ja, skal vi filme hans fest? Nej, det er fucking kedeligt, Søren. Jo, så vidste jeg rundt i kedelig fest. Kom. Ej, Søren, du er helt slør. Ja, så skal vi møde en masse kedelige mennesker. Jeg laver mere flotterings med vodkring. Åh, det er jo. Vi skal jo møde kedelige mennesker, kom. Kom, vi skal da møde kedelige mennesker. Ja, jeg går rundt som vlogger, ja. Så går Søren, jeg. Søren, vi skal vlogge nu. Så går jeg rundt som Rasmus Kruh. Jeg aner ikke, hvem kameraen er, men vi vlogger med det. Vi vlogger. Kan du se, hvor det sidder fast, så kommer jeg i ballade, Søren. Okay, kom så. Kom. Vi skal da møde nogle kedelige mennesker. Ja, vi vlogger, Søren. Velkommen til Green Room. Ja, vi har de kedelige mennesker. Det betyder, at det er grønt. Ja. Det er Green Room. Det her, det er Mads Madkasse, det ved jeg ikke, om jeg hedder Mads Madkasse. Det er ked af at høre. Så prøv at se her. Der er vi de super kedelige mennesker. Er det dit crib, det her, Søren? Ja, det er mit crib. Velkommen til mit crib. Jeg hedder crib. Ej, du ved Mads Madkasse. Det er sådan, jeg hørte det her. Hvor kedeligt. Og prøv at se her. Prøv at se hende her. Prøv at se hende her. Hende har jeg fundet. Ej, det går. Ej, det går. Hvad er det? Er I blevet for en kæreste? Jeg vil ikke. Ej, men det siger vi. Ja. Hvem er det her kamera egentlig? Han er meget spændende. Kom med mig. Han ser sådan to tripod. Prøv at se hende derovre. Det er Mollers kæreste. Hun er fame, mand. Han er Mollers kæreste. Det er Mollers kæreste. Det er Mollers anden kæreste. Det er Mollers anden kæreste. Kom. Hvor skal vi hen, Søren? Vi skal derud nu. Undskyld ikke, Mads Madkasse. Kom med ud og kig på nogle kedelige mennesker. Vi laver en kedelig vlog. Ej, hvor ikke kedelig. Så skal jeg gøre med jer. Ej, var der mørkt. Ja, det er fedt, ikke? Iso. Du var stærk. Moller modsat. Se, hvis vi kan kalde ham. Moller modsat. Det er fordi, når vi går ind, så går du ud omvendt. Og vi så er ude, så er du inde. Moller, er det ikke dig, popstjernen? Hello. Ja, lige her. Og i næste uge. Er det ikke dig, nephew? Stikken og drar. Og en billet. Det er kraftigt dumt. Er det ikke dig, nephew? Åh, hvad? Simon Kvam? Er du lille Simon Klam, eller er du bare Simon Kvam? Simon Klam Kvam. Simon Klam. Simon Klam. Simon Klam. Kender du ham? Hvad tænker du? Nej, han er klar. Jeg aner ikke, hvem kameraet er, men han får edderne af min god vlog, tror jeg. Det er ham, der er Mr. Brumbass. Okay. Han får en god vlog.
Hvad for en lang? Det er noget af tripod, jeg har fået, egentlig. Søren, du har spændende indslag inden for nu. Du ved godt, hvad der skal ske? Ja, ja. Ja, det er godt, for det ved jeg ikke. Nej, nu skal jeg prøve at se. Jeg skal lige se, om jeg kan få det. Ej, nu er det høj igen. Prøv at skrive lidt skru ned igen. Prøv at se. Jeg har fundet en mand med overskæg. Det ser man ikke til tit længere. Åh, fuck, mand. Altså, han tager en del af Hitlers flok. Nej, han er bare glemt, at vi ikke er i november mere. Man behøver ikke have overskæg. Åh, fedt, mand. Jeg har også engang haft en hamster. Jeg har aldrig haft en hamster. Jeg har også haft en hamster. Så spiller jeg hamsterstang tennis, men så levede den ikke længere. De er sjovere at trykke peber på. Nej, det er paprika. Så siger de... Hvor ved mand? Verdens mindste mand. Det er bare fordi, jeg er fuld. Jeg er mindre, end jeg ser ud. Nej, omvendt! Jeg er større, end jeg ser ud. Han er stor, og han er god til at spille kort. Ja, det er han. Prøv lige at rejse dig op, så vi kan vise, hvor stor han er. Kom op og stå. Prøv lige at se. Hold kæft, mand. Hold da op. Prøv lige at komme med det spændende indslag. Vil du høre noget? Du er lidt højere end mig. Jeg skal høre noget. Er du god til at nå den øverste hylde i supermarkedet? Nej, jeg har folk til det. Nå. Hold sgu lige forbi. Jeg for helvede. Jeg er lige i gang med at lave slåsøjs. Ved I hvad? Der var en klog mand, der i gang sagde, det smager som saftevand, og man bliver fuld af det, og det kan kun give ham ret i. Nej, er det hans kamera? Det er ikke champen, det er ham den anden. Nå. Jeg kommer til at spise skorsten. Det vi skal nu, det er, at vi udspionerer folk nu. Det er, det er meget diskret, du må ikke se, at jeg kommer. Bare lad som om, du er en helt normal abe. Okay. Det der er totalt nyt design. Åh, det er mit nye hus. Ring til politiet, for det hus, det er farligt. Må jeg komme ind i dit hus? Jeg prøver at fikse det! Nej, jeg vil gerne ind i dit hus. Vil du gerne ind i mig, siger du? Jeg vil gerne ind i hus. Ej, jeg har sygt meget lyst til at høre. Så fokuserer den bare Nej, hun gik i stykker! Nej! Nej, hvor hun gik i stykker, mand! Hvad er det hjemløs? Okay, skal lige stå lidt stille, Mikki, så skal jeg nok lidt hul. Du er i fængsel! Hvad har jeg gjort forkert? Du kan ikke spise hans fængsel! Hvad? Har vi fået dig i fængsel, mand? Ah, det stak mig! What the fuck? Det er ikke et særligt sikkert hus, du har. Hej. Hej. Jeg skal ud til Mål. Nå? Ja. Og hvad? Vil I med? Ja. Tak fordi I så med på den her vlog alle sammen. Kan I have det rigtig godt, farvel. Nej, det er mig, der ligesom har kameraet, ikke også? Ja. Så det er mig, der siger tusind tak, fordi I følte med på den her video. Og husk at like, og subscribe, og så tryk på den der klok. For I ser jeg altid i jeres feed, når I ved ikke hvad. Adios. Hej Søren. Hej. Vi er da hun kommer på Esbjerg, hun ikke tænkt dig for det. Jeg skal lige forbi, jeg skal på toilettet. Må jeg filme? Nej, jeg har godt zoom, hvis det er. Helst ikke. Søren, jeg har godt været 20 kroner med, at du ikke kan sende en halv linse op i numsen. Nå, du stod lige bag sig. Hvad fanden er det? Det var ikke mig, jeg har ikke gjort noget. Det var vist en god vlog, tror jeg. Mens kamera det her, det var, så tror jeg, han bliver glad for det, tror jeg. Helt vildt meget. Jeg har to fingre lige her.